Yes, vil jeg blive mørkt ved at uploade sidste. Jeg får stress, stress og det der. Stress og alt det video her. Så laver jeg en skål chips, der som mening skal vente til i morgen. Jeg har været i Netto. Netto sælger flasker. Så må jeg lige tage en pause med video. Jeg vil opføre mere op til det her. Så må jeg lige sætte tilvis. Halv syv til syv. Så vil jeg finde ud af, hvad jeg laver det bagefter. Så vi kan lave en lille også Star Trek.